Vi står her, fordi vi har indgået en europapolitisk aftale, og det er jo den første europapolitiske aftale siden den, der gælder, og den er fra 2008, og det er på år siden. Og der er sket meget, både i Danmark og i verden siden 2008. Og det handler jo om en Europa, der skal tage sin rolle i verdenssamfundet. Det handler om en Europa, der har et ansvar for at blive igen for alle år og sikre fred på vores eget kontinent. Bare går omkring Ukraine, frontlinjestaterne, Moldova, der er glad til her. Der går til her til morgen, der ledes over, at der går aftes på tro på beslutningen om og inden forhandlinger med Ukraine og Moldova, hvor vi øvrigt selv åbner den ambassade næste forår. Og det betyder så for det tredje så også, at Europa skal forberede sig til